Når vi regner, så udfører vi vores regneoperation i en bestemt rækkefølge. Vi siger, at vi benytter regnearternes hierarki. I regnearternes hierarki, der har vi som kongen i regnearternes hierarki det, vi kalder potenser. Derefter kommer multiplikation og division, det vil sige, at det er gange og dividere, addition og subtraktion, plusse og minuse kommer så til sidst. Der er en slags joker i regnearternes hierarki, nemlig parenteserne. Hvis vi sætter parenteser omkring et udtryk, så det inde i parentesen skal vi udregne, før vi udfører de øvrige operationer. Hvis vi for eksempel ser på det første regnestykke her, står der 4 plus 3 gange 5. Hvis vi benytter regnearternes hierarki, så kan vi se, at først så har vi 4 og 3, der skal adderes sammen. De skal altså plusses. Og så har vi 3 og 5, der skal gange sammen. Vi kan så se, jævnfør regnearternes hierarki, at vi skal gange sammen, før vi må plusse. Altså, vi skal multiplicere, før vi må addere. Det vil sige, at vi skal faktisk starte med at gange de to tal her sammen, før vi lægger 4 til. Så i det tilfælde her bliver det altså 3 gange 5, det bliver til 15, så der kommer til at stå 4 plus 15, og det er så lige med 19. Hvis vi nu ser på det næste regnestykke her, der har vi også 3 i anden. 3 kalder vi for grundtallet, og 2 kalder vi for eksponenten, der er tale om et potenstal her. 3 i anden, det betyder i virkeligheden bare, at vi tager 3 og ganger med sig selv. Så 3 i anden betyder 3 gange 3. Hvis der havde stået 3 i tredje, havde det betydet 3 gange 3 gange 3. Hvis vi kigger herover på rækkefølgen, så kan vi se, at vi skal altså starte med at udregne potensen først. Så vi skal starte med at finde ud af, hvad 3 i anden er. 3 i anden, det var jo som jeg nævnte før, 3 gange 3, så det bliver til 9. Så der kommer til at stå 1 plus 9 gange med 2. Og her kan vi så se, at den næste operation, vi skal udføre, multiplikationen, vi skal altså gange 2 og 9 sammen, så det bliver til 18, så der kommer til at stå 1 plus 18, og det bliver så til 19. Hvis vi så ser på det næste regnestykke her, så kan vi se, at der står 2 plus 5 i tælleren i brøken her. Tælleren er i toppen, og nævneren, der er nederst, er 7. Hvis det står på den her måde, så betyder det i virkeligheden, at vi skal opfatte det, som står i tælleren, som om det stod i en parentes. Så der står 2 plus 5 i en parentes divideret med 7. Så i virkeligheden står der her 2 plus 5 parentes slut divideret med 7. Det er sådan, vi skal opfatte det. Og hvis vi... Hvis vi så skal regne det ud, vil det sige, at der i virkeligheden er en parentes omkring den her tæller heroppe, så vi siger altså 2 plus 5 er lige med 7, divideret med 7, det vil sige, at det bliver til 1. 7 divideret med 7, som så bliver lige med 1. Hvis vi ser på det næste regnestykke her, der kan vi se, at der har vi igen et potenstal minus 3 i anden, står der. Det er lidt svært at gennemskue, men faktisk betyder det minus, der står foran, at vi ganger minus 1 med potenstallet, der hedder 3 i anden. Så i virkeligheden står der et usynligt minus 1 gange med 3 i anden. Så når vi skal regne det her regnestykke ud, kan vi altså se, at vi skal starte med at finde ud af, hvad 3 i anden er, inden at vi må gange det sammen med minus 1. Regnearternes hierarki siger jo potenser før multiplikation. Så her kommer der til at stå minus 1 gange med, og så 3 i anden, som altså bliver til 9. Og det vil sige, at resultatet bliver til minus 9. Når vi så ser på regnestykket her, kan vi se, at nu er der sat en parentes rundt om minus 3, som så er opløftet i anden. Og når vi kigger på regnearternes hierarki, kan vi se, jamen parentesen gør så, at vi faktisk ændrer på regnearternes hierarki, så nu skal vi opfatte minus 3 som det, der skal opløftes i anden. Det vil sige, at det minus 1 bliver ganget sammen med 3, inden vi opløfter i anden. Så her bliver resultatet altså 9 i stedet for minus 9. Her er så et lidt længere regnestykke.
der står en masse tal, og vi kan se, så snart vi kigger hen over dem, at der er en begyndparentes og en slutparentes her, og så er det opløftet anden. Så når vi følger regnearternes hierarki, sørger vi for først at udregne det, der er inde i parentesen, inden vi kan gå videre til næste led. Hvis man nu for eksempel har haft parenteser inde i parenteser i et indviklet regnestykke, så starter man altid med den inderste parentes først. I vores tilfælde her, nu snyder vi lidt og copy-paster, så vi ikke skal sidde og skrive det hele igen, så kan vi altså sige, at vi skal udregne det inde i parentesen her først. Og herinde i parentesen, der har vi 2 gange 7 minus 8. 2 gange 7 skal vi altså regne ud først. 2 gange 7 er 14. 14 minus 8, det er 6. Så der kommer til at stå 6 herinde i parentesen. Når vi så skal videre, nu kan jeg jo egentlig faktisk hæve parentesen, jeg har jo kun et tal derinde, så det bliver 6 i anden. Grunden til, at jeg nu skal tage det her potenstal, er, at vi har overstået alle parenteser, og så skal vi videre med potenser, og det er det eneste potenstal. Så der kommer til at stå 36. Jeg kunne egentlig godt lige så godt have slettet den parentes. Sådan. Så der kommer til at stå 36 her. Så er lige at kopiere igen. Så kan vi se her, der står 5 plus 3 gange med 2 minus, og vi skulle lige rette den til 36, minus 5 plus 36 plus 3 minus 5. Jævnfør regnearternes hierarki har vi altså 3 gange 2, vi skal regne ud først her. Så der kommer til at stå 5 plus 6 minus 5 plus 36 plus 3 minus 5. Så nu har vi kun addition og subtraktion tilbage, så nu skal vi bare til at regne løs. 5 plus 6, det er 11. 5 plus 6 er 11, og så fratrækker vi 5, det bliver til 6. 6 plus 36, det er 42, plus 3, det er 45. 45 minus 5, det er 40. Sådan. Det her var jo et lidt indviklet regnestykke, og faktisk så kan man gøre det, i stedet for at kigge i en facitliste, er det en rigtig god idé at bruge noget software. Grunden til det er, at hvis I tjekker resultaterne i software, så får man både tjekke, om resultatet er korrekt, plus man får øvet sig i at skrive tingene op i den rigtige rækkefølge og på den rigtige måde, det vil sige med den rigtige syntaks. Der findes noget software, som hedder Wolfram Alpha, som kan opfatte, hvis I har skrevet i Equation Editoren i Word. Så hvis jeg tog det oprindelige regnestykket og kopierede det, kunne jeg sætte det direkte ind i Wolfram Alpha, fordi det står i Equation Editoren, altså det vil sige ligningseditoren i Word. Det er en gratis hjemmeside, der hedder Wolfram Alpha. Og her skriver man så sit regnestykke ud. I kan se, det jeg havde stående før, det er skrevet om til maskinsyntaks. Der står den der hat 2 i stedet for opløftet i anden. Så jeg kan trykke lige med her, og så får vi så forhåbentlig det samme resultat, som vi lige har regnet ud i Word. Den tænker og tænker og tænker, og så forhåbentlig kommer den frem til det samme. Ja, 40. Det kan man altid bruge som et tjek af sit resultat. Hvis vi ser på det næste regnestykke her, der står 2x gange med 3. Hvis man har en ubekendt som x eller y eller z eller k eller hvad det end måtte hedde, en eller anden ubekendt variabel, så er det lidt anderledes, når vi skal regne med den, for vi ved jo ikke, hvad den hedder. Men vi må godt gange en faktor på. Her der står jo 2x gange med 3, så her må vi gerne opfatte det, som der i virkeligheden står 2 gange x gange med 3. Og faktorernes orden er underordnet, det vil sige, hvis vi har
et regnestykke, hvor vi skal gange nogle forskellige faktorer sammen, så er det underordnet, om jeg ganger 2 og 3 sammen, før jeg ganger med x. Så i virkeligheden kunne jeg skrive det her om til 2 gange 3 gange x, og så kunne jeg gange 2 og 3 sammen, så der står 6x.